var på Roskilde i 2011, og så boede jeg ret tæt på indgangspartiet, hvor folk kommer ind og får lavet deres armbånd, ligesom det her for eksempel. Og så var der også de her snipper, som sidder fast for enden, som bliver klippet af, når man får sin hånd ind i den der dræbermaskine, som man er en lille smule bange for. Og der var jo selvfølgelig både fra endagsbilletter og så de normale slags, som jeg har mange af her. Og der har jeg så tænkt mig at lave sådan et stort projekt, det ved jeg godt, men en kjole ud af de her snipper, som bliver klippet af. Og de skal altså alle sammen brændes i enderne, for at de ikke flosser. Og når man så har gjort det, så skal man så sy det hele sammen i hånden. Men det er sådan et projekt, som det er noget af det der, som man sidder og nusser med i lang tid, og man bruger måske flere år på det. Men det er også den, der bliver allerfedest, og så kan man virkelig se, at man har lagt noget i det.